det er en rytmisk sal, hvor der bliver spillet rytmisk musik. Og jeg ved ikke, om I kan høre, at lyden herinde, den er sådan lidt speciel. Kan I høre det? Hvis jeg lige prøver at klappe. Kan I høre, hvad der sker? Ja. Det er lidt svært. Men det er fordi, at når man klapper herinde, så stopper lyden lige med det samme. Der er ikke nogen rumklang eller efterklang. Kan I høre det? Man kan ikke sige, hallo, hallo, hallo. Det kan man ikke herinde, fordi at lyden herinde er helt død. Der er slet ikke nogen lyd herinde. Og det er fordi, det er en rytmisk sal, og når de spiller musik dem herovre, så står de oppe på scenen og synger i mikrofonerne og spiller op på trommesættet. Og den lyd kommer ud af højtalere. Det ved I godt, ikke også? Ja. Ja, og hvis der så samtidig er helt meget rumklang herinde i rummet, så kommer den rumklang til at spille sammen med den lyd, der kommer ud af deres højtalere. Så bliver det noget værre rod. Så det gider de ikke. De vil hellere have, der er sådan helt dødt herinde, som der er. helt selv bestemme, hvor højt de vil spille. Helt selv. Så